Hej Karen, hvordan har du det? Hej Camilla. Jeg synes ikke rigtigt, det går så godt. Men det er selvfølgelig også, fordi jeg både har været spændt og nervøs for samtalen i dag. Jeg ved ikke rigtigt, hvordan den kommer til at foregå. Nej, det kan jeg godt forstå, Karen. Samtalen kommer til at vare cirka 8 minutter. Det er ikke særlig meget tid, vi har, men det skulle være rigeligt til at nå det hele igennem. Først så skal jeg høre lidt om, hvordan du har det. Så skal vi snakke lidt om din kostplan. Derefter skal vi snakke lidt om motion. Og til sidst skal vi snakke om, hvad målene er for den næste samtale. Nå, jamen, det synes jeg ikke var lang tid, så jeg håber at vi når det. Vi skal nok nå det hele. Hvad er dine forventninger til samtalen på nuværende tidspunkt? Jeg forventer vel at blive oplyst omkring min kostplan. Så håber jeg da helt sikkert, at jeg kan leve op til dine forventninger. Hvordan har du oplevet tiden efter du fik stillet diagnosen type 2 diabetes? Jeg synes det har været svært. Jeg har følt mig meget træt, og så har der simpelthen været så meget information. Og så mange ting, der snart skal laves om i mit liv. Der er også alt arbejde, der skal passes. Så jeg synes det har været rigtig hårdt, og det er bare hurtigt pludselig at få en diagnose, når man aldrig føler, at man rigtig har fejlet noget. Ja, det kan jeg godt forstå, Karen. Det er altså også en stor mundfuld. Men føler du dig klar nu til at gå videre til kostplanen? Ja, der er vel ikke rigtig nogen vej udenom. Det lyder rigtig godt. Vi blev enige om, da du var indlagt, at vi skulle se, om vi kunne hjælpe dig på vej med et vægttab. Og derfor så har vi prøvet at kigge på, hvor mange kilojoule du må indtage på en dag. Og normalt, hvis du skulle bibeholde den vægt, du har nu, så skulle du indtage 13.520 kilojoule for at ligesom holde vægten. Og vi har faktisk sat dig ned til 5.000 kilojoule, og det er selvfølgelig langt under dit normale indtag, men det er det, der skal til, for at du kan smide de kilo, og samtidig kan holde din type 2 diabetes nede. Er du med så langt? Ja, gå du bare videre. Godt. Ud fra det kilojoule, du skal indtage, har vi beregnet, at du bør indtage 7% fra fedt, 18% fra protein og 62% fra kulhydrat. Hvordan synes du, det lyder indtil videre? Ja, jeg må nok indrømme, at jeg hellere vil høre, hvad selve kostplanen består af. Ja, det kan jeg godt forstå, men altså lidt baggrundsviden skader heller ikke. For på et eller andet tidspunkt, så skal du selv tage over ved din kost, eller hvis du for eksempel ved nogle måltider vil prøve at afvige lidt. Ja, det er jo også rigtigt nok, jo. Og det at du har fået type 2 diabetes, er det vigtigt, at du ikke får for meget sukker, da det jo er din krop, der har problemer med at regulere blodsukkeret. Så din morgenmad kommer til at bestå af følgende ting. Du får havregryn med mælk, og så skal der være en enkelt grøntsag til, f.eks. en gulerod. Og det tænker vi, at det burde være godt i forhold til dit arbejde. Lyder det som det er okay? Ja, det går vel an. Det går nok ikke det mest spændende morgenmad i verden, men jeg prøver da. Det lyder godt. Nu går vi videre til din mellemmåltid. Dit mellemmåltid kommer til at bestå af knækbrød med sukkerfri marmelade, et stykke agurk og et æble. Og det er et nemt alternativ på arbejde. Det er hurtigt at lave dagen før eller fra morgenstunden af. Jamen, det lyder fint. Kort. Så går vi videre til frokosten. Frokosten vil bestå af et halvt stykke brød med tun og et halvt stykke med hamburg. Og derudover skal du lave en lille smule råkost. Og det vil være godt, hvis du havde et glas minimælk til. Det kræver lidt tid at forberede sin frokost om aftenen, men jeg er sikker på, at når først du er kommet ind i din rytme, så burde det være noget problem. Hvordan lyder det for dig? Jamen, det lyder som sådan okay, men jeg er jo en travlt arbejdende kvinde, så ja, jeg er jo altid klar på en udfordring, så det skal... Det er godt, du er så positiv. Det kommer til at gøre det hele meget nemmere for dig. Og så skal du huske, at vi støtter dig hele vejen igennem. Og hvis der er noget, som ligesom slet ikke fungerer for dig, så er du velkommen til at fortælle det til den næste konsultation, sådan så vi kan rette det ind for dig, sådan så vi kan gøre det bedst muligt for dig. Nå, det lyder jo dejligt, så er jeg mere rolig. Men lad os komme videre. Det lyder rigtig godt. Du skal have et mellemmåltid mere om eftermiddagen, som kommer til at bestå af et stykke grovbrød med ost, peberfrugt og 100 gram jordbær. Og det burde også være rimelig nemt. Ja, det er okay. Ja, så er der aftensmaden. Igen kan det også være noget, du laver dagen før i nogle tilfælde, eller du kan lave aftensmad og frokost til dagen efter samtidig. En aftensmad kan bestå af en hakkebøf med fedtfattig oksekød på ca. 5%,
Hertil kan du spise 30 gram fuldkornspasta og 200 gram grønne asparges. Eventuelt med 1 dl mager skysovs til. Ja, okay. Om aftenen har vi selvfølgelig også sat et lille mellemmåltid på. Og det er et stykke grovbrød med 10 gram minarine og sukkerfri marmelade. Jamen, det lyder jo ikke så slemt. Men altså, hvad kan jeg så gøre, hvis jeg for eksempel gerne vil på restaurant en dag? Altså det bedste vil jo altså være at holde sig for fed og sukkerholdig mad. Det er der ingen tvivl om. Men når så det er sagt, så skal der selvfølgelig også være plads til et restaurantbesøg en gang imellem. Men der kan du også vælge at drikke light-produkter. Du kan sørge for at vælge grønt og groft, hvis det kan lade sig gøre. Der kan være mange alternativer, selv når man er ude at spise. Ja, det er godt nok noget nyt, jeg skal begynde at tænke over. Ja, det bliver selvfølgelig en livsstilsændring, men igen, vi er her for at hjælpe dig igennem det. Hvordan lyder det sådan alt i alt? Jo, altså, det er jo en kæmpe omvending for mig, så jeg må indrømme, at jeg er lidt spændt på at se, hvordan det kommer til at fungere, men jeg vil gøre, hvad jeg kan. Det lyder rigtig godt. Nu skal vi snakke lidt om motion. Hvordan har du det med det? Altså, jeg vil jo gerne, men der var ikke rigtig lige så meget tid til det. Nej. Har du for eksempel overvejet at tage cyklen til og fra arbejde til at starte med? Det er jo altså kun 5 kilometer. Tanken har da strejfet mig, men jeg synes bare, jeg har så travlt om morgenen. Kunne det være en mulighed at gøre plads til det? Hvis nu du kun var det motion, du skulle have til at starte med. Det kan være rigtig godt i forhold til din diabetes og din krop. Altså, jo, det er vel ikke så slemt. Så kan jeg også slipper for at sidde i kø, jo. Skal vi så ikke lave en aftale, at du cykler på arbejde hver dag den næste uge, og så ser vi, hvordan det går? Det vil jeg godt gå med til. Ej, hvor lyder det bare godt, Karen. Det lyder rigtig fint. Er der nogle spørgsmål omkring motion? Ej, ikke lige nu, men det kan jo være, det kommer. Så spørger du selvfølgelig bare, hvordan føler du selv samtalen, den er gået? Jamen, jeg er overrasket over, hvor nemt det har været, og jeg synes, vi har nået meget på rigtig kort tid. Ja, har du fået dine forventninger indfriet? Altså, ja, det synes jeg egentlig, jeg har. Men jeg kunne godt tænke mig at høre lidt mere om fordeling af protein, kulhydrater og fedt, som altså til næste gang vi skal have en samtale. Jeg kan jo høre, det er ret vigtigt. Det vil jeg helt sikkert sørge for at skrive ned til næste gang. Og det er det, der bringer os videre til næste punkt for i dag. Hvilke mål skal vi sætte inden til den næste konsultation? Hvad har du selv af idéer til, hvad målene skal være? Jeg jo prøve at følge jeres kostplan, og så har vi jo aftalt, at jeg skal cykle til og fra arbejde. Så det burde da være de mål, det skulle være. Det lyder som en rigtig god idé, Karen. Og så synes jeg, du skal prøve at finde en dagbog, du kan skrive i. Så kan du skrive, hvordan det går med cyklingen dag for dag, hvordan kosten har været hver dag, hvad der har været svært, hvad der har været nemt, og hvor du gerne vil have ændret nogle ting. Samtidig kan du også bruge bogen til at skrive spørgsmål ned i, så du kan huske, som du kan stille mig i næste uge. Hvordan synes du, det lyder? Jo, men det lyder som en ret god plan, og så ved jeg også lidt, hvad jeg kan forvente til næste gang, så det vil være helt perfekt. Jamen, det lyder rigtig godt. Så sender jeg dig kostplanen på mail, og der er ikke dukket nogen spørgsmål op her, inden vi slutter? Nej, det synes jeg ikke, men det kan jo være, det kommer til næste gang. Så snakkes vi jo bare ved om en uge. Det gør vi i hvert fald. Jeg glæder mig til at høre, hvordan det går. Ja,